Hej alle sammen og velkommen til den her video. Lige nu venter Sofia på, at hendes veninde Carly kommer. Så ja, se med på den her video. Du kan som altid finde dit helt eget Sanneville Family Merch samt links til videohilsner og LED-lys øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, at du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Nå, Sofia, glæder du dig til, at Carly kommer? Jeg kan ikke snakke ja. I dag. jeg er i gang med at lave noget til, hun kommer. Hvad er det? Altså, den her, den kan ikke nå at blive tør. Men nej. Men jeg skal også male den og sådan noget. Men jeg laver også nogle, sådan nogle her, og det er med Ladybug. Åh. Det er sådan nogle, som deres kramier har givet dem. Åh. Jeg ved ikke, hvad de hedder, men det er sådan, det er en halskæde. Ja. Og så er der også en sort, som jeg er i gang med at lave. Åh. Hvordan har du lavet? Altså, er det en lykkesten? Må man tage den, eller malet? Jeg kan lige tjekke, den er tør. Ja, den er tør. Hvordan har du lavet den her? Altså, nu havde jeg ikke noget lær, som jeg havde tænkt mig, at jeg skulle lave. Nej, Sofia var sur på mig i går aftes. Mor, har du smidt mit lær? Så måtte jeg jo sige til Sofia, nogle gange, når jeg rydder op, så rører der altså ting ud. Og jeg har smidt lær ud. Ja, undskyld, men, Sofia. Men så, hvordan kunne du så lave de her halskæder med det her? Altså, så tænkte jeg på, at jeg kunne lave mod klæde, men så tænkte jeg, så bliver den jo lidt for... blød i det, eller? Nej, den bliver hård, men den bliver ikke så tung. Og så tænkte jeg bare, så... Det er måske også bedre. Ja. Så prøver jeg med pap. Er det pap? Ja, det er pap. Det kan du se ud af siderne. Du er simpelthen så kreativ. Det ligner slet ikke pap. Men det var, hvor jeg filede den. Ja, så det er en venindenhalskæde til dig og Carly. Ja, så har jeg også... Altså, jeg har brugt nejle lige til at lade det helt sammen. Ja, fordi det er sådan helt flot. Ej, det er smart. Mm. Og så filer jeg den lidt rundt. Ja, og så finder du sådan et eller andet som kæde om halsen. Altså, jeg har allerede en snor, men jeg mangler en til. Ja, men Sofia, du ved godt, du starter i skole i morgen, ikke? Åh, oh, Sofia, du glæder dig til at se din klassekammerater. Ja, jeg glæder mig til at gøre... Jo, det gør jeg faktisk, fordi vi har 2 timers HDS. Du glæder dig, jeg ved det. Du har været lidt rastløs her til sidst, ikke? Mm. Efter 7-8 uger sommerferie, ikke? Og gået hjem hos mor og far i 7-8 uger. Oh. Der har du kedet dig lidt, selvom vi har været på 3 rejser, både i Frankrig og Marieløst og Grækenland. Nej, og så havde vi lige været hjemme hos Nadia. Og det var kun et par dage jo. Ja. Det var kun 2-3 dage. Men Sofia, sover du med rulleskøjter på, eller hvad? Jeg synes, du har konstant rulleskøjter på. Nej, jeg tager dem på om morgenen. Ja. Vi sover. Så det er de nye sutsko, eller hvad? Ja. Så kan jeg være lige i skole med dem, ikke? Du vil gerne ud og rulle med din veninde. Ja. Så ja. Jeg bare på, at hun kommer. Men Sofia, jeg havde altså næsten lige ryddet op. Jeg synes bare ikke, jeg kan se det på dit skrivebord sådan. Nå. Og en anden ting. At vi skal have gjort en skoletaske klar til i morgen, Sofia. Oh my god. Nu skal jeg pakke penalhus, og nej, men inden det bliver alt for sent i dag, synes jeg da, at vi skal have styr på skoletasken. Jeg også høre dig, om jeg skal lave en madpakke til dig, eller... Fordi jeg, ja, er det ikke meget hyggeligt, fordi jeg har også købt nogle nye mælkesnitter, der ligger derude. Så kunne du også få den der lille mini-yoghurt med. Ja. Så laver jeg en madpakke, og så må du ikke kigge, hvad der er i, så er det sjovt for dig at åbne den. Okay? Ja. Sofia, sidste ting. Det er, om jeg må få den her igen. Det er nemlig en Rivi Amazon, og jeg kan se, at du bare smidt den herinde. Som om du ikke bruger den. Eller bruger du den? Nej, ikke rigtigt, men altså, der ligger lidt skrald derinde. Skal jeg lige selv tømme det ud? Det er bare, fordi jeg vil rigtig gerne have den til mit eget skrivebord. Men altså, skal du ikke lige ræse sengen, inden Carly kommer, skat? Hvilken er du? Jeg har rulleskuffer. Jeg rærer den lige for dig, dit forkælede barn. Jeg skal nok ræde din seng, Sofia. Jeg vil bare lige prøve mig at godt tømme det ud på dit skrivebord. Skat, det ser rød i forvejen. Prøv det ned i den der svamp. Svampen? Ej, er det ikke der, du har dit slik? Så det... Ej, Sofia, du kan seriøst ikke bare tømme snoren ned i din slikkrok. Det gør det heller ikke. Nej. Hvad er det her? Oh my god, er det maling? Jamen, jeg prøvede at lige med det, men det gik ikke. Ej, jeg lukker altså lige dit skab her, det var der. Nå. Nu sætter jeg mig lige her i din bamsestol. Ej, har du fået ny hund? Nej, den lå i... den er så cute. Den lå i posen derude. Nå, ned for kælderen. Jeg er ved at rydde op i kælderen. Og lige for tiden, så finder jeg så meget spændende ting. Jeg tror, der er batterier i. Ja, det er der også. Jeg tror så godt, den kan se noget. Det kan den godt. Nå,
at se på den. Ej, det er så høj. Ej. Og den kan også bevæge hovedet. Ej. Hvis lige gider. Hvordan kunne vi bare smide den ned i kælderen? Ej, den er da for cute. Hvordan kunne vi bare smide den i kælderen, Sofia? Ikke spørg mig. Det kan være, at vi ikke leger med den. Nå, det var da godt, du tog den. Og den hedder Buller. Jeg tror, det var Mattes på grund af... Bullerbasse. Ej, Sofia, du er virkelig høj, når du har de der rulleskøjter på. Nå. Men jeg vil gerne lige bede dig om, at du ruller udenfor med Carly, skat, ikke? Okay. Du øver dig lidt indenfor, men jeg vil helst ikke have ridset gulvet. Og to, der skøjter rundt på rulleskøjter inden stuen. Det går altså ikke. Så må I udenfor. Det blæser heller ikke så meget i dag. Nu ved jeg, hun har jo sådan der ridser. Nej. Nå, jeg sætter mig altså lige i den her bamsestol. Hvad tid... Hvad tid vil Carly komme? 13. Hvad er klokken? 12:45. Med kvarter vil Carly komme. Er det okay, jeg hælder ned i denne her? Ja. Sofia, vi skal vel snart sortere det værelse igen. Ved du, hvad det er for noget, der er i her? Ja. Åh. Der er i hvert fald mange linealer. Men jeg glæder mig da også til, at du skal pakke. Glæder du dig ikke til, at du skal pakke skoletask og... Ej, Sofia, min Revier Maison er blevet helt blå. Hvad er det her? Er det lim? Slim og lim? Min dyre Revier Maison. Hvor vil du have mit rim? Mor, ja, du snakker om, du har lavet rim, du rigtig gerne vil sige god aftes. Jeg var lidt træt, så kan jeg ikke godt høre det rim i morgen. Jeg kan huske det. Ja. Prøv altså lige at få det her af, så jeg kan få min Revier Maison ind. Ej, det er sygt random, men er du klar? Ja, jeg er klar. Er det et, du selv har fundet på? Ja. Okay. Den kan blive til en slim. Der kan også bare være en lim. Åh, der kom et rim. Nå, det var meget sjovt. Hvad er det, du fandt på? Slim, lim, rim. Ja, kan du andet end det? Det går på toiletter, men du bliver til skelettet. Ja, du er da en værre rimer, hva'? Nej, hvordan det er ret random. Jeg kan godt høre, du har øvet dig lidt. Det havde jeg også fundet på en anden en. Nå, vi så en sti, og vi alle gik forbi. Ej, okay, Sofie. Hvad er det her? Ej, jeg har fundet mere af det der clay. Oh my god. Det kan du lave formue af. Det er jo ikke clay, det er elefantsnot. Nå, det var meget blødt i hvert fald. Ej, Sofia. Det her viskelæder, det skal du da have med i dit penalhus. Jamen, det er også det bedste, jeg har. Skal vi ikke lige pakke dit penalhus? Har du fundet ud af, hvad for... Prøv at se, skal du have den first grade skoletask med? Eller hvad for en skoletask skal du have med? Jeg tror bare, jeg tager den, som jeg også havde sidste år. Skal du have det her penalhus? Skal jeg hjælpe dig med at pakke blyanter? Ja. Så kan jeg prøve at gøre det rigtig hyggeligt. Ej, så du skal nok ikke have den her lille med. Nej, jo. Men jeg pakker med lidt blyant der sådan. Og så skal du lige finde ud af, Sofia. Nå, det er bare en lille blyantspidser. Skal du bare lige finde ud af, Sofia, hvad for en skoletask? Skal det være first grade tasken, eller den gule skoletask, eller? Må jeg skal have den, så jeg skal. Hvad var det for? Det er den lille store. Men har du ellers nogle bøger, som du skal have med? Ja, men de lægger ned i den. Okay. Så gør vi det klar. Hvad er det her? Er det en, du skal have med i penalhuset? En spritus? Ja. Yeah. Den tager vi med. Det vigtigste er, du får også lidt ekstra papir med. Det er meget rart. Yeah. Og en lille saks. Ej, jeg så faktisk en lille saks hernede. Oh my god, den er jo helt... Men må jeg have en saks, der hører til den? Ja. Men problemet er bare, jeg mangler noget, som kan lukke. Nå. På grund af, den er bare, det er sådan, der åben, og så er der sådan et, ligesom et løb. Ej, der er her, en saks her. Det er ikke den, jeg vil have. Nå. Oh my god, nu er den væk. Det er lige mig, jeg finder om senere. Nå. I hvert fald, så skal du også have en, du skal også have en lineal med. Prøv at se, der skal sådan et løb til. Åh ja, vi kan sagtens lægge den ned i. En lille minisaks. Kan du klippe med den i skolen? Ja. Men Sofia, det vigtigste for mig er, at du også har nogle rigtig gode blyanter. Eller stiftblyanter. Fordi jeg købte jo nogle til Malle. Nå, jeg har en stiftblyant. Og jeg spurgte dig, hvad med blyanter og sådan noget, hvor du sagde, ej, det har jeg. Skal jeg ikke også lige den der med? Jo. Var det ikke en, du fik af mormor og mor fra en passer? Jo. Det skal du måske også til at bruge i skolen nu? Ja. Hvad er det nu for en klasse, du skal op i? Femte? Ja. Jeg fandt en limer. Det kan du også tage med i penalhuset. Men det vigtigste er nu blyanter.
En lem. Ej, hvor cute. Det vigtigste er... Jeg mister alle tingene. Nu er vi allerede noget rimelig langt. Min stiftblyant. Ah, hvor godt, men jeg tænker, det er vigtigt, at du har mere end én stiftblyant. Ja, godt, Sofia. Oh, jeg finder dem. Mor, her er tappen til. Åh oh, ja, den kan vi lige tage på. Hov, nu skal jeg så lige... Super skat. Så får vi lige pakke skoletas klart. Så skal jeg lave din madpakke. Og stifterne skal med. Ja, må den her til den der passer, eller hvad den her? Hør den til passeren? Ja, og den her. Åh. Oh. Ja. Det var godt, mamma og morfar købte sådan en smart passer ja, til dig. Det. Men Sofie, jeg kunne godt tænke mig, at du også havde nogle almindelige blyanter med. En ja. Kunststiftblyant. Jamen, der ligger en hel masse herude. Tak. Og så vil jeg også gerne bede dig om lige at finde din skoletaske. Jeg tror også, de søde følger vil se, hvad for en skoletaske, du ligesom skal have med. Bingo. Nu har vi i hvert fald ved at pakke et super godt penalhus til Sofia. Ja, godt du ikke kaster den. Jeg kan ikke så godt lide, når man kaster en blyant der. Ej, mor. Vi vil have rigtig kuglepinde her. Nå. Jeg har en masse herude. Det er dig, der har taget vores kuglepinde, Sofia Filippa. Sådan det. Super. Jeg ved ikke, om det virker, men nej, det kan gøre. Jeg tror bare, vi tager to med, fordi... Det er jo ikke, fordi du bruger så meget kuglepinde i skolen. Nej, mor, jeg vil hellere have den her. Åh, den er cute. Den er også gul. Du elsker gul. Er du en blyant? Ja, godt. Jeg kan godt lide, når du har blyant dernede. Er det ikke min blyant? Det er fint. Så ja. Tror jeg ikke, du behøver mere. Vil du så bare lige finde din skoletask? Oh my God. Så følgerne kan se din skoletask. Nu fik jeg i hvert fald pakket dit penalhus. Ja. Skal det være den lige så rød? Ja. Okay. Ja, men er det en fillertaske, må jeg lige se? Ja. Åh ja, den er da fed. Havde du, skal se. Havde du den sidste år, Sofia? Ja. Så bare læg penalhuset ned i. Ja. Jamen, så har vi jo i hvert fald styr på skoletasken til i morgen. Det er jeg glad for. Også inden Carly kommer, fordi tit når I leger, ikke, så er I jo sammen lige til det bliver aften. Og nu bliver det jo altså hverdag, Sofia. Du skal også lidt tidligere i sengen. Må du altså lige huske mig på, at jeg skal oplade min computer? Ja, skal den ned i os? Ja. Men skal vi sætte den ud i gangen til i morgen? Ja. Så den er klar? Det lyder godt. Ja, så er vi ved at styr på det med Sofia. Men tak fordi I så med på den her video. Vi laver videoen, når Carly kommer. Hej hej!